Her der ser vi så vores resultater fra vores forsøg. Og som man kan se her, så er letopløseligt, det svarer til plus i vores skema, og tungopløseligt svarer til plus, og uopløseligt svarer til minus. Og ifølge vores forsøg, så var kobberklorid og vand, det var letopløseligt. Kobberklorid med etanol var letopløseligt, og med heptan, der var det uopløseligt. Med carbamidbræer, der med blanding med vand, der var det letopløseligt. Med etanol, der var det uopløseligt, og det samme med heptan. Med naphtalen, der i en blanding med vand, der var det uopløseligt, og med etanol, der var det tungopløseligt, og med heptan, der var det letopløseligt. Med iod og vand, der var blandingen tungopløseligt. Med etanol, der var det letopløseligt, og det samme med heptan. Vi har lavet et forsøg i henholdsvis 3 reagensglas. I det første reagensglas har vi blandet heptan og vand. I nummer 2 reagensglas har vi blandet heptan og etanol. Og i det tredje reagensglas har vi blandet etanol og vand. I henholdsvis alle 3 reagensglas har vi også puttet jod i, for at kunne se forskellen. Vi har blandet 3 forskellige stoffer i henholdsvis 3 reagensglas. Og i det første, der ser vi heptan og vand, som vi har blandet. Og man kan se, at heptan ligger så øverst, at heptan er et upolært stof, og vand er et polært stof. Så derfor kan de ikke blandes. Da 2 polære stoffer kan blandes, og 2 upolære stoffer kan blandes, men et upolært og et polært stof kan ikke blandes. I reagensglas nummer 2, der hælder vi også jod i, og vi har henholdsvis til etanol og heptan i. Ved denne blanding kommer kun en lille skildring, da etanol er et bipolært stof, altså både et polært og et upolært stof, og heptan er et upolært stof. Så derfor bliver det ikke blandet helt, men det bliver heller ikke delt helt. Det er ligesom sådan en midtvej, der bliver blandet helt. Og så med reagensglas har vi også hældt jod i, og vi har blandet etanol og vand. Og da etanol er et bipolært stof, der bliver blandet med vand, som er et polært stof, så bliver de her 2 blandet. Det kan man også se herover, hvor polær og bipolær bliver blandet. I det her lille skema kan vi se, altså, hvilke polær og upolære der kan blandes. Hvis vi tager det første, så kan 2 polære stoffer blandes. Og som vi så i reagensglas 1 blev et polært og et upolært stof blandet, og hvilket det skylder sådan en deling, fordi de 2 kan ikke blandes. Så har vi også en upolær og en upolær, og de kan lige så blandes, ligesom polært og polært. Og så har vi et upolært stof og et bipolært stof, og der kommer en lille deling. Og det var også det, vi kunne se herovre i reagensglas nummer 2. Og det sidste, vi har, det er et polært stof og et bipolært stof, men det bliver blandet, som vi kan se i reagensglas 3 her. Hvad er natriumklorid? Natriumklorid består af natrium og klor. Det sidder sammen som en ionbinding. Det består af natrium plus og klor minus. Klor er som sagt minus, og natrium er plus. Det vil sige, at deres forskelle tiltrækker hinanden. De har denne gitterstruktur, som gør, at det bliver til disse krystaller. Vi vil nu fortælle om saltets opløselighed i vand. Saltet bliver opløst i vandet. Hvis man bliver ved med at tilføje salt, så kommer der et tidspunkt, hvor vi ikke kan opløse mere salt. Der kommer altså salt på bunden, som man kan se på tegningen. Dermed er det en mættet saltopløsning. Men jo mere man varmer saltet op, jo mere kan man altså opløse. Elektronnegativiteten mellem de atomer, der er involveret. Atomer med ens elektronegativitet vil dele en elektron med hinanden og forme en kovalent binding eller elektronparbinding. Men hvis forskellen i elektronnegativiteten er for stor, vil elektronen permanent binde sig til det ene atom, og der vil være tale om en ionbinding. Derudover, hvis der er en kovalent binding af en lille forskel i elektronnegativiteten, så vil en kemisk polaritet opstå i bindingen. Her ser vi for eksempel H2-molekylet, og først ser vi på elektronnegativiteten for H-atomet, der ligger på 2,1. Det vil sige, at
negativiteten er lige med 2,1 minus 2,1, som er lige med 0. Det vil sige, at det er en ren kovalent binding. For en binding mellem C og H, for elektronnegativiteten for C ligger på 2,5, og for H ligger den på 2,1. Det vil sige, at elektronnegativiteten er 2,5 minus 2,1, som er lige med 0,4. Det er en kovalent binding også. For en binding mellem HO er elektronnegativiteten for O på 3,5 og for H 2,1. Det vil sige, at elektronnegativiteten er 3,5 minus 2,1, som er 1,4. Det er så en polær kovalent binding. For natriumklorid ligger klorid på 3,0, og for natrium ligger den på 0,8. Det vil sige, at elektronnegativiteten er på 3,0 minus 0,8, som er lige med 2,2. Det er dermed en ionbinding. Nu vil vi fortælle lidt om polaritet. Hvad betyder polariteten af vores stoffer og for dets blandbarhed i de forskellige opløsningsmidler? Det betyder, at to stoffer, der ligner hinanden, kan blandes eller opløses med hinanden. For eksempel her ser vi klor og natrium, som er let opløseligt. Det vil sige, at to polære stoffer kan opløses sammen, og to upolære stoffer kan opløses sammen. Men et polært og et upolært kan ikke blandes sammen. For eksempel her ser vi det upolære stof heptan og det polære stof vand, også kaldet H2O, som ikke kan blandes. Eller for eksempel etanol, læg mærke til, at det ligner en hund, som kan blive opløst i vand. Det vil sige, at de begge to er polære. Polær betyder, at der over en binding er en permanent polarisering, altså en negativ delladning ved det ene atom og en positiv ved det andet atom. Vand har to polære bindinger og er et stærkt polært opløsningsmiddel. Dermed vil ladede partikler og polære stoffer gerne være i vandfasen. Upolære stoffer vil til gengæld hellere være i en upolær fase, som for eksempel olie her, som man kan se i glasset, deler sig fra vandet. Olie, som der står her, er et upolært molekyle, og vand er et polært molekyle. Eller for eksempel heptan, som vi arbejdede med i forsøget, som ikke vil blande sig med vand.